Danmark kan man jo ikke blive præsident, som bekendt. Det havde jeg en morsom snak med Finlands præsident om for ikke så længe siden, hvor jeg sagde, at vi har fulgt hinanden, vi har fulgt hinanden, vi var finansminister samtidig, og vi har begge to været formænd for rigsdagen. Men så, man kan jo ikke blive præsident i Danmark, sagde jeg så vi har jo det der kongedømme stadigvæk. Så sagde han, ja, men nu har du så valgt at være præsident i hele verden i et års tid. Ja, det er jo selvfølgelig rigtigt, men det er noget andet igen. Jeg har altid synes, det var vigtigt, hvis man kunne bidrage til, at verden kunne løse sine problemer i fredelighed og kunne sørge for en fælles udvikling. Goddag. Altså. Goddag, Jan Poulsen. Ja, hej. Hvis vi må sætte en lille lapel-mikrofon på dig, så kan du have den sender der. Det, der har været en positiv overraskelse for mange af medlemslandene ved at få en dansk formand, det er, at vi er altså ikke så højtidelige, vi er ikke så lukkede som så mange andre. Vi går ind for direkte snak, ikke for meget omsvøb, og stor gennemsigtighed i, hvad der foregår. Det har jeg hørt mange anerkende. Den største udfordring er, hvordan får vi overhovedet fred og ro og energi til at gennemføre de store mål for en bedre verden, så længe vi har alle de konflikter og humanitære katastrofer kørende, som vi oplever i øjeblikket. Og derfor er den bøn, man går i seng med hver eneste aften, der kunne de nu ikke se at få stoppet de forfærdelige konflikter og menneskerettighedskrænkelser, der foregår. Og kunne den her verden så i øvrigt ikke tage sig bedre sammen til at tage sig af de mennesker, der bliver drevet på flugt af de her katastrofer. Men vi kom fra generalsekretærvalget. Ja, det kommer en Lindstrøm. Nu kom der en overraskende kandidat fra Hele diskussionen om, hvordan skal vi vælge den nye generalsekretær, handler jo også om, hvor stærk kan den post blive i det internationale samfund, som den moralske ledelse, som den organisatoriske top af en verdensorganisation, der gerne skulle blive meget, meget stærkere. Den åbne proces om valg af generalsekretær skulle jo meget gerne ikke bare være en proces, men være noget, der faktisk leverede en kandidat, som var mere uafhængig og som var stærkere som moralsk talerør. An inclusive process to select and appoint the next secretary general. Man lægger jo altid bånd på sig selv, selvom der ikke altid er folk tror det. Så lægger man jo altid bånd på sig selv i de her offentlige funktioner og prøver at tænke over hele tiden, hvordan kan du bedst fremme en sag, fremme en synspunkt. Al politisk indsats kræver utrolig tålmodighed, og at det meget ofte er 2 skridt frem, 1 tilbage, og desværre også af og til 1 skridt frem og 2 tilbage. Så hvad man når, er jo ikke til at forudse. Jeg mener, jeg spiller sammen med 193 lande her, og hvad kan de blive enige om, og hvor langt kan vi drive det? Men det er jo i hvert fald en vigtig ambition, aldrig at give op, og altid tro på, at der bliver en dag, hvor der er flere skridt fremad, end der er tilbage.